Hej, jeg hedder Gitte. Det er mig, der står bag bloggen nede i oven hos Bagenørten. Og hvad har jeg taget med til dig i mit lille forblæste sommerhusstudie i dag? Det er faktisk en krydderi. Et krydderiglas fra gemmerne. Og i glasset gemmer der sig faktisk det lækre krydderi kardemomme. Jeg vil godt lige slå et slag for kardemomme i kager og i bolledej. Der er det jo en klassiker. For eksempel er det jo også kardemomme, der giver en rigtig god smag til kanelsnegle. Og i det hele taget til bagværk. Bare lige sådan et lille strejf kanel giver simpelthen rigtig, rigtig god smag. Men ellers er kardemomme jo også et totalt lækkert krydderi at bruge i julesmåkager og i andre småkager. For eksempel sirupskager, honningkager og alle mulige andre lækre krydderkager. Men fastelavnsbollerne, semler, der har jeg også puttet kardemomme i, og det giver altså bare en rigtig god smag. Så hop ind på nogetjavn.dk og find en masse lækre opskrifter med kardemomme. Tak fordi du kiggede med.